okay, det her, det er min dagbog fra da jeg var 13. Kære dagbog, jeg har lige været til frisøren og fået den fedeste frisyre. Og da jeg kom hjem, så sagde min mor, jeg synes virkelig, det er grimt. Men så sagde jeg bare til hende, du ved ikke noget om mod og hår overhovedet. Og hvis du synes, det er grimt, så ved jeg, det er fedt. Senere samme dag, henne i skolen, så viste jeg mit hår til pigerne fra klassen. Jeg er sikker på, at jeg har bedre chancer til at score Lasse fra A-klassen nu, især med min nye frisyre. Lise sagde så, ja, den er totalt kodyl, den frisyre. Og Frida sagde, du er bare mega modig, Sofie. Lasse er bare så cute, og han har den svedigste telefon ever. Jeg tror godt, jeg kan score ham. Det handler bare om at få øjenkontakt længe nok, så er jeg sikker på, at han bliver vild med mig. Du skal ikke tænke på dit hår. Det handler om det inde i. Altså inde i kroppen. Hjertet, du ved. Og Frida sagde, ja, det er rigtigt. Det har vi læst i et blad. Not. Jeg ved ligesom Lasse elsker, når man gør noget ud af sig selv. Jeg tror faktisk bare, Julia og Frida er mega jaloux på mit hår. Næste dag. Kære dagbog. Jeg troede seriøst aldrig, at Lasse ville opdage, at jeg havde fået nyt hår. Men så pludselig, så står han der lige foran mig og siger, hey, hvad så, Sofie? Lise visker til mig, det er Lasse. Det ved jeg ligesom godt. Og heldigvis er jeg sådan ret kølig og svarer bare sådan, hey, Lasse, hvad så? Ja, hvad så? Hvad så? Ikke noget? Og så gik jeg videre. Ja, jeg gik. Altså, jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg gik i panik, okay? Men gå! Jeg gik! Altså, jeg vidste jo ikke lige, hvordan man skulle tale med drengen. Jeg prøvede. Nå, videre. Men jeg mødte ham senere samme dag, hvor jeg sagde, hvad så, Lasse? Hvad så? Det var mega svært, faktisk. Men jeg tog mod til mig og sagde, jeg synes, din telefon er mega svedig. Og så sagde Lasse, tak. Jeg synes også, dit hår er mega fedt. Det kildrede sådan inde i maven på mig, og jeg smilede helt vildt frækt til ham. Nej, altså sådan altså mere sådan med tænder smilede. Jeg blinkede også, mens jeg smilede. Men vi kiggede mega frækt på hinanden i lang tid. Ja, altså langt længere tid. Og vi blev ved lidt længere endnu. Og så gik han. Og så sker der det her. Kære dagbog. Nu er mig og Lasse kærester. Jeg er så glad. Eller vi slog faktisk op ugen efter. For så blev jeg kærester med Anders. Han er sød. Men vi slog også op ret hurtigt, faktisk dagen efter. Og det er, fordi han snakker om fodbold. Han snakker hele tiden om fodbold. Han siger sådan noget, Barcelona, Messi, Gabazio, bla bla bla. Ingen forstår noget. Og så bliver jeg kærester med Christian. Men han slog faktisk op med mig. Han sagde bare sådan, hey, du lugter sved. Nu synes jeg ikke, vi skal snakke mere dagbog, men det er sådan, det var det sved, det var jeg alligevel. Hej dagbog, nu har jeg lige været i bad. Jeg lugter vildt godt. Ej, hvor dejligt. Alle siger, at jeg dufter godt op i skolen. Kan vi slette det der, det sidste, for jeg tror ikke, det var det, der skete. Han slog ikke op, fordi jeg deciderede lugter og sved. Altså, nu kommer jeg bare til at læse op. Altså, jeg har jo været 13 år. Altså, det var ikke, fordi jeg lugtede af sved. Altså,